Hvad laver du? Hvad jeg laver? Ja, hvad laver du? Det ved jeg ikke. Ja. Det er et fint gevær. Så vil jeg skyde nogle dyr. Hvor er det varmt. Så er lige åbnet lidt ud. Hvad fanden laver du der? Fanden er du gang i? En todimensionel pingvin? Den eneste todimensionelle pingvin, der findes. Ja. Hvorfor? Den dræbede mig. Det er fuldstændig glad med. Fuldstændig glad med. Ich werde in die Tannen Jord! Nej! dahin, wo Nein. ich sie zuletzt Nein. gesehen. Doch der Abend jeg wirft dør. ein Tuch. Mange danskere kender ikke den todimensionelle pingvin. Den eneste todimensionelle pingvin. Men her i lokalsamfundet i Lind kender alle den todimensionelle pingvin. Den er faktisk meget berømt, og alle kan lide den. Dette her er nogle private optagelser, vi har lånt af den todimensionelle pingvin. Den eneste todimensionelle pingvin. De er optaget under hans 21-års fødselsdag. Ja, han var jo lidt tavs, men jeg kunne jo læse hans følelser. Ja, han var jo lidt som en søster for mig. Men det dumme svin til Joe tog ham fra mig. Han var en god fodboldkammerat for mig, og jeg savner ham meget. Jeg kan huske alle de gange, vi var sammen på pizzeria, hvor han tog tørre min mund, hver gang der var et eller andet pepperoni. Det var meget slemt for mig. Han var ligesom en bror for mig. Vi hjalp jo hinanden, dengang vi skulle ud af vores misbrug. Han havde det svært ved at sniffe og få kanyler. Det skal siges. Meget svært. Fordi han var lavet af træ jo. Og når man skal stikke en kanyle ind i træ, så bøjer den åbnen. Og han har ikke nogen næse på. Det er meget svært. Men han hjalp mig ud af mit misbrug. Det er jeg helt så nemt for. Han sagde ikke meget, men han lyttede. Det er jeg glad for. Ja, det er mig, der syndebog. Men til mit forsvar vil jeg bare sige, at jeg er på svampe. Og jeg var fandme skæv. Folk, de kan ikke lide mig længere. Det er ikke så sjovt. Ja, jeg har dræbt deres ven jo. Hvordan behandler folk dig? De spytter efter mig på gaden. Kalder mig navn. Nogle gange så slår de mig også. Og sparker mig lige skridt. Jeg bor heller ikke hjemme længere, jeg bliver smidt ud. Jeg bor i en papkasse ude i en rammesten. Er du stadigvæk på svampe? Ja. Ellers så kan jeg stadig klare det. Jeg har det mega sjovt. Jeg hedder Simon Emil Ammitzbøll. Vi kan bare kalde mig for Grev Ammitzbøll. Jeg har jo kendt pingvinen meget nært. Han har faktisk lovet at være med i mit nye parti. Men nu er han død. Ja, og jeg er stadig bøsse. Det er der ikke noget at gøre med, men det er. Jeg mødte ham for lang tid siden på et gay cruise ved Atlanterhavet. Han var ude på en isflage, og jeg reddede ham op. Han var fandme en god elsker. Jeg føler et stort tab.
Ligesom at miste i røvballe. Han var min ven i nøden. Og lidt mere end en ven. Ja, han var nærmest en del af min regnbuefamilie. Han gjorde den lækker. Be cool, won't I start the school? Hej, velkommen til Galleria Verano. Her vil vi komme og få et personligt billede. Det her. Eller det her. Meget pænt, ikke? Hvad laver du? Eller det her. Et personligt. Hej, velkommen til restauranten Klamme Sol. Her serverer vi kun svinekød, der er rullet i mutter. Prøv at komme herind og se vores lækre køkken. Til dig, der skider i bukserne. Huse, de er bare så kedelige, men højhuse, de er meget sjovere. Har du også problem med håndsved, fodsved og armsved? Så køb en vandhale. Dræk det. Den virker hver gang.